Jeg husker en gang, hvor vi kørte hjem fra skolen, der min far og jeg var, så siger jeg til ham sådan lidt i sjov, altså da jeg så lige startede på gymnasiet, at hvis jeg skulle gøre det her musik, så burde jeg jo egentlig droppe gymnasiet. Jeg burde jo bare gøre det 100%. Og så havde jeg sådan en teori, at hvis jeg virkelig gør det, og gør det 100%, så kan det jo ikke gå galt. Altså, så vil jeg jo altid kunne komme til at undervise, om ikke andet at leve af det. Og det var egentlig sådan lidt en... Ja, det var bare en tanke, ikke? Altså, min far var sådan lidt, ja, jo, men det er også godt at gå i gymnasiet og få en uddannelse og en grunduddannelse. Og min mor var knap så begejstret for den tanke også, ikke? Og der blev jeg bare vildt stedig, tror jeg, og sådan tænkte nu, det prøver jeg sgu. Jeg startede ret tidligt, da jeg begyndte at sådan høre... Jeg har altid hørt meget musik, og det har haft en stor sådan betydning, og det at lytte til musik. Jeg trippede igennem på netop Miles og Coltrane og Monk og alt det musik. Det er jo klart, man skal jo samle ind, altså som ung musiker og komponist. Man er nødt til ligesom at skabe sig en eller anden form for base, og det gør man nødt til at kende noget musik, og det var i hvert fald, sådan havde jeg det. Jeg var fuldstændig afhængig af at høre musik. Og jo mere jeg kom ned i det, jo mere afhængig blev jeg faktisk. Og, det er sådan, og den følelse har jeg forsøgt at holde fast i, fordi det er den, der på en eller anden måde også kan drive mig selv. Altså kærligheden til at høre musik, og til at lade musikken føre en de steder hen, som den nu kan, ikke? Der havde jeg været i København et år inden jeg tog afsted, og havde egentlig skabt mig en fin sådan base her og begyndt at spille med nogle gode folk. Men det hele roterede omkring Paul Motion, som er en trommeslager, som jeg altså var kæmpe, kæmpe fan af. Men det var ligesom hans band, og det var hans lyd, som var min primære grund til, at jeg tog derover, for det var helt, helt utroligt, det han havde gang i. Der var en lyd i hans musik, som jeg virkelig var tiltalt af. Hans komposition og hans også sammensætning af musik og lyde. Ikke? Altså, han, som gjorde, at det musik virkelig var... For mig var det virkelig noget, der betød noget. Og det har jeg klart taget over i min egen musik. Når jeg skriver musik, så er det meget nordisk måske. Det kan du kalde det, eller måske endda dansk. Ikke? Altså, jeg er også inspireret af salmer og så videre. Men samtidig med det, så har jeg i min sådan det musik, jeg sådan øver på, og den måde, jeg sådan prøver på at blive bedre til at spille på mit instrument, er enormt inspireret af den amerikanske tradition, altså musical-genren, som jazzen tog til sig, og som hvor der er blevet skabt et sprog på. Og så har jeg efterhånden, ligesom, det kan også det virker logisk set udefra, men fundet ud af, at den tradition er en del af min opvækst. Det er en del af mit sprog som musiker. Også i kraft af, at jeg har været så tæt på nogle af dem, som har været med til at opfinde det også. Ikke? Altså, jeg har spillet med Paul Motion, jeg har spillet med Likonis og Frisell, og mange af de folk, som, hvor den tradition selvfølgelig er sådan hele essensen og kernen. Ikke? Jeg har ligesom valgt at acceptere, at det at min sådan musikalske baggrund den er lidt broget, om jeg så må sige, den er både den kommer både fra USA og den kommer fra Danmark, men det hænger bare sammen, altså det er en af samme ting for mig.
Jeg prøver at lave et eller andet, der giver en bestemt association eller stemning, som jeg så nogle gange prøver at spille melodi henover på en guitar, eller nogle gange synger mig frem til en melodi. Det er sådan, det kan være helt små ting, som jeg synes, som jeg kan mærke, at her er et eller andet her, der, som måske kan blive åbnet op og blive noget mere. Hvis jeg skal lave en pladeindspilning for eksempel, så er det fint nok for mig, hvis jeg har en uge indtil jeg skal afsted, hvor jeg så siger til mig selv, den uge, den er totalt hellig, der vælger jeg overhovedet ikke at have nogen aftaler, og ingen øvning, ingen, du ved, det handler om at stoppe om morgenen og bare have en dag, som er fuldstændig blank. Og hvis jeg kan lave 2-3 stemninger i løbet af sådan en dag, der, det er sådan set fint nok. Det kan godt være, at der ikke sker noget før klokken 9:30 om aftenen. Men det er også okay, altså hvis de bare når at indfinde sig, ikke inden jeg skal i seng. Altså det, jeg har lavet i dag for eksempel, er lidt skrevet på samme måde, kan jeg se. En lille bit stemning, som jeg synes, der har noget, og som så på en eller anden måde kan blive åbnet op og blive til musik, der giver mening. Det er ikke sådan noget med, at jeg sidder og tænker over, at nu er jeg i en bestemt stemning overhovedet. Man smider noget musik med noget lyd ud i rummet, ikke? Og så er det noget, og så og her, hov, der er et eller andet her, som jeg ikke har gjort før, og jeg synes, der er et eller andet stemningsfuldt over det. Det er spændende, det der med sådan, når man snakker om komposition, og ligesom sige, jamen det handler jo om at indfange et eller andet, når man improviserer meget, som jeg også gør. Men de skal ligesom forløses, ikke? Før de er til at lytte på, synes jeg. Og det er spændende, når man for eksempel er i studiet og indspiller, at man så har noget materiale med, som så skal formes, og der opstår forhåbentlig nogle ting i det her stykke musik, som man ikke kunne have forestillet sig, kommer et sted hen, som er noget andet, men som også sætter det skrevne materiale i perspektiv. Jeg laver nogle forholdsvis enkle oplæg, som jeg i min æstetik og min verden har et stærkt sådan fundament. Og når man præsenterer det, så er jeg derfra ligesom til at vil lave en færdig version af den komposition. Der er jeg ret sådan fleksibel i virkeligheden. Det er derfor, jeg elsker at være i studiet og indspille musikken, fordi at man så lige pludselig man kommer hjem igen, og så har man 2 versioner af den her sang, der er skrevet, som lige pludselig lyder på en måde, fordi at der er nogle andre end en selv, der har været med til at bidrage til at skabe et eller andet omkring den ramme, man har udstukket. Ikke? Det er enormt spændende altså, at lave altså, de her åbne sådan, indspilninger, hvor man kommer med et forholdsvis simpelt i hvert fald udgangspunkt, ikke? Og så ser, hvor musikken egentlig kommer hen.
Thank you.